skal jeg fortælle dig en lille historie. Så du måske bedre kan forstå. For hvorfor jeg er, det er fordi for mange år siden, der havde jeg værksted. Ligesom din far. Bortset far, det var ikke ligefrem bilerne, der gav kasse. Vi rykkede tjalter nedefra. Det var med badevægten. Der var så meget knald på, at lige pludselig rygtede sig. Og ligesom med så mange andre ting med folk, der laver kasse, så kommer der nogen gerne at være lidt af din forretning. Og rigtig nok, lige pludselig en dag, så kom der sådan tre gutter. Midt i det hele. Har bare gjort det rimelig klart, lynhurtigt, at de ville have en del af min forretning. Og der kunne jeg godt se, at det var skruen uden enden. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre, så jeg aftalte bare et møde med dem dagen efter. Med den undskyldning, jeg kunne snakke med min makker. Så havde jeg i hvert fald fået lidt tid at løbe på. Men dagen efter de kom, der vidste jeg stadig ikke, hvad jeg skulle gøre. Og da de kom ind og trillede ind på pladsen der i bilen, så alle de planer, jeg havde lagt ind i mit hoved, de faldt bare til jorden. Og frygten tog over, og jeg blev bare drevet af angst. Så jeg tog bare min pistol og tømte den, simpelthen, hen mod bilen. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre, der skulle bare ske et eller andet afmagt. Og det er jo ikke... Jeg er helt sikkert ikke nogen god skyt. Det er helt sikkert mellem dig og mig. Men en af kuglerne, de ramte lige op i tanken. Det var i hvert fald på politiets tekniske afdeling forklaret. Og det var det, der resulterede i, at hele bilen eksploderede med alle fire i. Og de der to bagsæder, de døde bare med det samme. Men de to andre, det glemmer jeg aldrig. Den måde, de bare skreg. Bare skreg som svin af smerte, mand. Og så døde de bare. Og det var bare de der hardcore typer, jeg havde frygtet. Men lige det sekund, der fandt jeg ud af, at de var ikke en skidt anderledes for mig. Overhovedet ikke. De havde bare lært at overvinde deres frygt, ligesom jeg lærte at overvinde min frygt i den situation. Og netop fordi jeg gjorde det, så blev der sendt en besked. Der blev sendt en besked om, at hvis du fucker med mig, så fucker jeg med dig. Og sådan som jeg ser på det, så er det i hvert fald en besked, du ikke har fået sendt endnu. Fordi du så simpelthen ikke har lært at overvinde din frygt. Og det er den eneste forskel på dig og mig. Om du så fatter det eller ej. Jamen, for jeg kommer om lidt, så får jeg et arbejde, og så finder jeg ud af det. Du fatter jo ikke en meter, mand. Facts er, at du skylder 3.000. Og den er alle dine tjenester, jeg tror du fra. Men, nu er din far smed, så skal vi nok finde ud af det her. For havde det ikke været det, så skal det ikke være nogen hemmelighed. Er sådan en type som dig, de skal bare slippe slander lige med det samme. Ja, altså hvad skal jeg sige, mand? Sid nu stille for helvede, mand. Og fortæl mig, hvad der skal ske. Jeg har sgu lige glemt min plan der. Kan du ikke lige hjælpe? Hvis du ikke selv kan finde ud af at komme med en plan, så skal jeg fortælle dig, hvad der skal ske. Hvad sker der her? Hvad sker der her? Hey, hvad sker der? Har du gang i? Hvad sker der? Hvad sker der? Tom! Gang, Tom! Hvad sker der? Har du gang i? Tom, mand! Det er fucking brugt, hva'? Hallo, Tom der! Det svin, da! We'll be right back.
stå til. Der er han sgu. Der er frem flugt. Så. Hvad skal lave de store sætter? Unger, hvad tyder du, Fanny? På 4. Okay, okay. Hvad så, unge? Hvad satan? Hvad så? Er dronningens fødselsdag? Hvad er det så? Hvad var der siddet inde? Okay. Vi ser en masse tysk porno, vi sutter røven, ikke? Så er det slut for den der? Ja, jeg tror jeg sgu. Hvad er smidt der? Ud på en. Okay, vi ses om en. Det er ikke meget, du har fået trænet derinde, hva'? Du lukker bare din fede røv, mand. Fede taske, du har. Du sutter bare din egen pik, du. Hvad er det sagt for ham? Er det stukket af? Nej, nej. Tingene er i orden. Sikker. Har du fået nogle nye gode venner eller en dengang? Jeg fik den der, ikke? Nye venner? Nej. Hvad laver du egentlig herude? Bare ud og se, hvordan det går og sådan. Godt. Hvad laver du sådan noget? Så går jeg lige rundt og prøver at finde et job, så tænker du skal lige have chancen for at være den første, du får fat i mig. For hvad? Hvor meget skylder du? Jeg skylder ikke noget. Husk at lukke garagen efter, ikke? Sidst du sagde det, der koste nummer 10.000. Nu spørger jeg dig igen. Hold gæld. Der er lidt gæld om, man jo altid. Så er du ikke velkommen. Ja. Der er lidt til turen ned. Jeg har styr på det. Ja. Jeg har styr på det. Jeg er fuldt reetableret og alting. Du mener rehabiliteret, ikke? Jo, hvis du siger det, så er det med. Må jeg se din arm? Hvad? Jeg siger, lad mig se din arm. Hvorfor? Ja, jeg skal se, om du har skoldkopper. Fanden har låst min bil. Det ved jeg sgu ikke. Hvor er nøglerne inde? På bordet. Er det? Nej. Tony, han vil jo gerne være lidt med. Og vi skal snart til at aflevere nogle biler. Jeg er på det, altså. Ja, rolig nu, Pinocchio. Du får lov at prøve, og hvis det går godt, så tager det. Perfekt. Jeg er på det. Ja, hvad ellers? Hvad så? Skal du snart have noget af det, eller hvad? Du må være sulten. Hvad er så sulten, jeg skal have dig? Kom for gennem, du. Vi ses. Er du okay? Slap af, mand. Okay? Det bliver i orden, ja. Har du hovedet pæk? Skæver dig, jeg må. Er du klar? Er du okay? Ja, kom nu. Skal jeg nu? Jeg er lige ved at få fat i ham. Han er klar, han er klar. Kom over og hjælp mig lidt, mand. Kom, gør et eller andet. Hvad skal vi gøre? Rør med mig, mand. Rør med en anden eller et eller andet. Noget lesbisk.
det der. Drop hvad? Drop den der. Kom nu og slap af. Tænk dig om, mand. Gå ud og knæb en hest i stedet for, mand. Prøv at sige et eller andet til hinanden. Hvad? Du skal røre eller sige noget, mand. Sig, du vil slikke din fise, ikke? Jeg har lyst til at slikke din fise. Åh ja, mor. Hans pik er bare så hård. Og min fise er så våd. Jeg er bare vild med det, når han knæber mig. Hvad kan du bedst lide? Hvad mener du? Ja, forfra eller bagfra. Jeg ved det ikke, mand. Ride. Et eller andet ride noget. Kom. Og så med at droppe det der, mor. Gider du det? Åh, mor. Du har bare så dejlige patter. Mor. Åh, tag mig på patterne, men hun slikker mig i stjernen. Totalt dejligt. Hold nu kæft, mand. Du afbryder. Slap af, mand. Det er kraft som mig, der betaler din spade. Fuck, mand. Hvad sker der på noget? Kom, fortsæt. Slap af, siger jeg. Jeg vil gerne se, hvad fuck nu, mand. Kan du godt droppe det der mor hele tiden? Hva? Jamen, det er seriøst. Lad være med at stå og spille så smart, da jeg sidder og griner hele tiden. Kom nu. Fuck, mand. Kom nu, super pig, mand. De ligger der og venter på dig, mand. Små, hvide, lækre. Kom nu, mand. Det er en super fucking pig, mand. Kom, hjælp mig lige. Kom. Hurtig. Giv mig lige hurtig. Hvad? Fund lige op. Hjælp mig lige. Jeg gør det ikke uden kondom. En hurtig. Det tager 5 sekunder. Kom nu. Hvad er der sket? Så, nu sker der noget, mand. Nu bliver jeg glad, ikke? Er du klar til det? Man kan ikke. Den er alt for slap. Er det rigtigt? Du skal da ikke putte den på sådan der. Kom hjem mig. Jeg har sagt, at jeg ikke kunne komme. Nej? Kom hjem mig lidt, mand. 5 sekunder. Okay. Hvad? Ikke kunne komme? Hvad er det? Jeg tror, jeg skulle skride. Så kan I glip af den der. Kongepikken. Okay? God tur hjem. Stod og ventede på dig nede på bordellet. Stod nede hos Kurt og ventede på dig. Jeg gad ikke at være der med. Jeg snakkede med pigerne. Hvad fanden sker der for dig? De der luder, så du ikke kunne få den op og stå over. Fuck dig, mand. Kan du se en pige? Jeg har fundet den til smeden. Ved end det. Prøv lige at få den her op. Ej, den er større end din pik. Åben porten, sagde jeg. Hvad fanden har du tænkt, at vi skulle bruge den til? Vi maler den blå, og så laver vi cykler af den, hvad snakker du om? Det er godt. Men den er vel allerede eftersøgt. Er det rigtigt? Fuck, men hvad gør vi så? Hvad, er du ikke klar over, sådan en er chippet? Hvad, er der ikke nogen, der gider at tjene penge herinde, eller hvad? Er det ikke meget godt, jeg er kommet, tror du? Det må sgu være godt, du. Går du ikke ind og henter smeden? Se nu at få den kørt ud, ikke? Inden han kommer tilbage. Hvad er det? Slap nu af, man. Gå ind og ring til ham. Det mener du?
Sig mig, samler du på ar eller hvad? Se at få den der port lukket. Det bliver værst for dig selv. Ja. Sådan en skid, mand. Hvordan skal vi bruge den til? Ej, der er en, der gider have sådan en, vel? Fuck, du tager ikke det hele, der. Har du mere? Det er jo ikke det, jeg mener, for helvede. Har du mere? Nej. Du er helt væk, mand. Er du klar, hvor svær den er nede med mig tungt, mand? Har du rent? Han kommer. Hvad siger han? Kommer nu? Ja, jeg håber fandme, du ved, hvad du har gang i. Hvor kæft, jeg er for fed, mand. Hey, Valdemar. Kan du huske mig? Tony? Vi er samme far. Lukker du lige med røde øjne, eller? Jeg kan se, at kommer far om lidt. Nej, tag det lige om. Ja, kom skal. Pas på, at det falder op ad trappen. Kom. Jeg har noget til lave. Hvad? Så? Dit store fuckhoved, mand. Slap af. Hvad fanden tænker du på? Hvad? Få den bil ud. Og det er en vis fart. Slap nu af, ikke hører længere. Tror du, Panser skal finde den her? Vi kan prøve sgu da bare på, mand. Prøve bare. Hvordan er det at være sådan en pikhoved, hva'? Man stiller sgu da ikke en Ferrari ud, der har bestilling på den. Det er bare en gave, mand. Jeg har ikke noget med det at gøre. Er du sikker? Helt sikker. Jeg er lige kommet. Få den vogn ud. Nu. Det er bare en gave, mand. Hvad er det der pis, mand? Hvad så? Hvad så? Hvad så, når du kommer ind? Jeg er oppe til solen, går med lidt mere. Har du talt med Charlotte? Nej. Eller hvem? Det ved du også godt, ikke? Nej. Kan du lade mig nogle penge? Nej. Sikker? Ja. Prøv, du skal ikke ryge herinde. Slap af, mand. Du er godt med mig.
Det er min veninde, Charlotte. Nå, okay. Ja. Hvad er det med hende? Ja, er det dit? Hvad er mit? Er det din unge? Okay, du har ikke talt med Charlotte. Charlotte, hun har fået en unge, hun siger, det er dit. Men det er det ikke. Prøv, hun er min bedste veninde. Og hun siger, det er dit. Vi har lavet en liste over alle de mænd, hun har været sammen med. Og enten så er de kommet ud over hans mave, eller også så har hun suttet pik på dem. På nær med dig. Hun fortæller mig, at da hun bad dig trække dig, så gjorde du det ikke. Hvad? Hun er ikke på p-piller, vel smarte? Det er det. Hvad så der? Hvad laver du? Skat, gider du godt at fortælle Tonne, hvad det var, Charlotte sagde til mig i går? Ja, det der, du skulle sige til ham. Nå ja, hvem er Charlottes unge? Har du lavet den? Det tror jeg sgu ikke, der er nu. Jeg ser på, at det ikke er din unge. Hold kæft, man. Jeg står og siger nej. Og der sagde jeg, at du er ikke Tonnes. Jeg kunne aldrig finde på. Prøv at jeg fik 1100 kroner, da jeg kom ud af fængsel. Det du sagde til mig. Jeg fik 1100, da jeg kom ud af fængsel. Og dem skylder jeg væk. Så den unge, det kan ikke være min. Okay? Sådan kan man sige det. Skal vi ikke stjæle for kassen? Ja. Må vi ikke stjæle for kassen? Nej. Det kan jeg ikke. Hvorfor det? Ja, fordi min lillebror han stjæler kassen i sidste uge. Fuck, hvad så? Og hvad så? Jeg er ikke din lillebror, please. Ja, hvis de finder ud af, at det er mig, der går og stjæler kassen, så bliver jeg jo fyret. Kom nu. Prøv at høre, hvis du får lavet en test, så er det okay. Så er det en aftale. Hvad snakker du om? Jeg har sådan en blodprøve. Hvorfor det? Jeg er sgu da ikke syg. Det skulle man tro. En faderskabstest. Sådan her, så vi kan se, om det er dig, der er far. Hvad står der og laver din nakke, mand? Du skal pisse en kop, mand. Det mener ikke, det der. Ja. Og jeg ved godt, at halvdelen af øen har knippet hende. Men hun siger, det er dit, og hun siger, det er din fejl. Jeg kommer lige om lidt. Hej, hej. Hey, Flemming. Hvad må du gøre, ikke? Præcis, jeg kommer tidligere. Thank you.
dig nu, mand. Hvad fanden sker der? Hvor er den femte? Kom nu den morgen ind. Ja, det er ikke en film, det er vigtigt. Der er ikke noget. Kom nu i gang, Øge. Det kan du sgu da lege af. Der er kun mig i dag. Der er flere kommet sted. Kom så. Det hele dagen. Kom ind. Ryk nu ind. Kom ind. Ryk ind. Hvad er der? Hvad sker der her? Kom. Hallo? Kan I rykke lidt eller hvad? Er der ikke plads til Sonny? Hold nu kæft, mand. Jeg har lige lidt plads. Er der ikke plads til ham? Jo, jo. Kan sidde her. Prøv at rykke jer lidt. Jeg kommer ind. Nej. Er der ikke plads til ham? Der er ikke plads. Jeg hopper bare hen. Nej, den går kraftedeme ikke. Det er pisse ulovligt, mand. Jeg kører ikke rundt med dig hele byen for det. Det gør jeg kraftedeme. Hvad? Ja, må du sgu tage bussen. Men jeg skal nok sige, at det gik fedt med dig i dag. Ja, ja, det kan du bare gøre. Prøv, jeg kan ikke ligge herinde, mand. Det er pisse koldt. Er det ikke okay? Jamen, så bliver der kun ned til stoppestedet. Ja, det er, jeg skider på dig, mand. Jeg er pisse fryser. Er det ikke okay? Kun ned til stoppestedet. Hvad så, drenge, mand? Se, det er sådan noget humor helt tæt. Der er sgu da plads her. Hvad snakker I om? Kan jeg ikke lige rybe den der døren der? Skal vi se. Ja, nej. Okay, hvor ryster man. Total Esben, mand. Om hvor svært det er at få en institutionsplads. De siger, at jeg skal tage det første tilbud. Og det kan være lang pokker i vold. Jeg fatter ikke en meter af det hele, mand, fordi der ligger faktisk en to døre nede for mig. Kom, skal ikke blive sur, min mand. Du kan bare sige nej. Så tager de min bistand. Men det er egentlig meget godt, du stod op, fordi du har altså en unge, du skal tage dig af. Hun ligner mig ikke engang. Det er en dreng. Hvad havde du tænkt dig? Prøv, jeg skal bare have din bistand, og sådan ikke meget længere. Hvorfor det? Er du klar over, hvor dyrt det er sådan en unge? Ruinerer mig fuldstændig. Og overhovedet ikke råd til noget som helst. Men jeg har sgu ikke nogen mønt, du. Har du penge? Kan jeg låne dig? Skulle du bare... Du lurer, du vil få taget sådan en test. Mm. Ja, hvornår er det? Hvornår gør du det? Snart. Hvornår snart? Vi skulle snart, du. Hvor er vi henne? Jeg er på arbejde. Burde du ikke bare det? Prøv, jeg er egentlig skide glad. Faktisk fuldstændig glad. Du skal bare snart slippe nogle penge til mig. Jeg ved ikke, hvornår du er inde, og hvornår du er ude, mand. Støder mig. Fiasko. Hey, er du totalt påvendt på tiden? Du svarer aldrig på min telefon. Hvad så, god? Jeg skal tale med dig.
Jeg har det sygeste dræber snart. Skal du med på toilettet? Perfekt. Hallo. Skal du med? Ja, vel. Sæt. Om så lad os sætte nogle kulør på dagen. Kom lige med. Nej, vi skal finde ud af noget ordentligt. Hey. Hvad er det, du? Ikke så meget. Jeg skal bare lige op. Jeg skulle få en unge. Er du sikker på, at det er din? Det er det, hun siger i hvert fald. En dreng. Okay, fint. Så nu skal jeg sgu til at være far. Det er godt for dig. Ja. Du skal ikke tage dig af. Han er helt oppe at køre for tiden. Nej, fuck. Det er fint. Det er Valdemars mor. Hun tror ramme på sikkerheden med politi, hvis ikke hun får forældremyndigheden over dem. Og du ved, Valdemar, det er, han siger dig alt. Vi ses. Ja, Høge. Hvad så? Hvad var det? Kan vi lige tale med dig? Ja, klar. Skal vi gå indenfor? Hej. Hold din telefon. Kan du holde den? Jeg har seriøst brug for din hjælp. Okay. Hvad er det? Hvad sker der? Jeg har brug for din hjælp, Tony. Ja. Jeg skal ud og lave en stor hal. Og du skal mere passe på min væg. Det bliver sgu ud meget, så. Jeg er på prøver, inden det går. Skal jeg gerne flippe hen? Det tager kun en time. Det er ikke det. Hvad er det så? Jamen, jeg skal da vise flaget, eller så... Ej, prøv lige at høre. Jeg har lige fået en ny pige i mit hus, ikke? En rigtig lille stram sag. Ja. Og så dusker jeg en bagfar i boblebadet, ikke? Ja. Og så sætter bare smut op i det skum der, ikke? Og hun klæder sådan fortænderne ned i kanten, ikke? Fire tænder ud i munden. For satan, mand. Og lort, mand. Næ, det betød ikke en skid. Det var mælketænder. Jeg var glad, mand. Jeg står og laver, mand. Spader, mand. Jeg står og tror på dig, mand. Nu må jeg sige sådan noget pis. Der er nogle krabater herhen. Jeg tager mit kusen ind til City nu. Og hvad? Jeg spørger om 20 sider. Husk mine procenter. Hvad mener du? Procenter. Du er væk i arbejdstid. Ja, det bliver sgu lidt svært. Hvad er det, der er svært? Det er hovedregning. Er noget skæbt der, mand? Jamen, det bliver bare svært, for jeg får ikke nogen penge. Jeg har fået sådan et fripas ind til hans hus. Han har fået et bordel ved... Hvad fanden er, at du ikke kan finde ud af, mand? Du kan ikke finde ud af at få penge for din job. Tænk dig lidt om, nu skal du til at være godt selv for dit barn, ikke? Ligesom dig. Ja. Ligesom mig. Skal lige ud og søge sig en bådflygtning? Har du ikke mere? Desværre. Sikker? Stoler du ikke på mig? Nej. Prøv at høre, jeg snyder ikke mine venner. Hvad laver du, mand? Jeg sidder og skider. Du holder
og din ganlapper væk fra den minibar der. Ja. Den koster kassen, det sprut der. Hvad er der så stor, der kommer? Nej. Tony! Tony, drengen, ja. Det kan være en overraskelse, ja. Hvad sagde du? Hvad mener du? Hej. Hvor er kussen? Han sidder der og skyder. Kommer nu, kommer nu! Gør det, ja. Hej, Tony. Ja, stille og roligt, ikke? Ja. Ikke så meget. Ikke så meget. Hvem er dig? Vi kører her, ja. Hvem er pigerne? Ja? Du ved, det kører altid. Ja. Er det sikkert? Ja. 100%. Fedt, mand. Hej, Milo. Hej. Skal vi lave den halv der? Ja. Vi snakker det. Du sagde ikke, Tony skulle komme, ja? Jamen, han skrider bare, hvis det er et problem. Ud. Kurt, det er okay. Tony, han er min ven. Tony. Det er okay, Kurt. Sæt dig, mand. Hvor er Frank, ja? Han er ikke i Danmark, eller hvad? Ja? Jeg skulle ikke lige finde ham. Fuck, mand, din tegning, mand. Sagde jeg ikke til dig, at du skulle holde fingrene væk fra minibaren? Hvad nu? Dårlig dræb. Igen, ja? Du kan ikke stole på ham der. Nej. Hvor er pengene? Det er mig her. Hvor er snavsen? Det er her alle sammen. De stemmer på et kusser. Hvor stemmer brandkop på stemmer? Ej. Lige nu, vi har kun den langsomme. Det her taberstof. Hvad snakker du om? Det var ikke aftalen. Jeg skal have snavs. Vi havde en aftale. Lige nu, vi har kun den langsomme. Kom så. Det kan du godt prøve, hvad? Altså, jeg har kun det der, så kan du bare tage det. Hvem har ringet dig op? Hallo? Jeg siger bare, at du får det afsat, ikke? Altså, du kan da bare tage det. Ja. Sådan, Tony, min ven, ja. Han er min ven, ja. Hvorfor ikke, ja? Næste gang, jeg kommer med snaps. Det var ikke aftalt. Kom nu, kussekurt. Ej, kom nu. Kom nu, kussekurt. Okay, men så sniffer jeg heller ikke det hele selv, mand. Ja. Ej, kom. Du tjekker det her. Du tjekker, og det er okay. Tjek det, mand. Jeg er gang for helvede, slap af. Jeg skal skille. Han er også der syv. Har du med? Har du? Det er mænd. Vi kan spise, eller hvad? Kan jeg få mine penge tilbage? Hvad? Skal jeg have mine penge tilbage?
hvorfor? Ja, det var et uheld. Kusse, det var dit uheld, ikke mit. Du må jo få en pakke tilbage, fordi du er dum. Skal vi spise kom, det, eller hvad? Skal vi skride? Hvad så, Limon? Hvad så, Tony, man? Det er langt til siden, man. Hvad så? Du fandme for koldt hænger de junkie, man. Hvad så, man? Hvad sker der? Ikke så meget, men kan du hjælpe mig lidt her? Jeg skal bruge en gun. Jamen, selvfølgelig kan jeg det, men hvad skal du bruge den til? Det er normalt, at du bare pusser vinduer sådan lidt. Man gider ikke fortælle mig, hvad du skal bruge den til. Skal du tro noget? Jeg skal ikke tro noget, jeg skal bare bruge den. Jamen, det koster jo. Hvad det koster i den her verden her? Hvad skal det? 10-15 stykker. Jamen, jeg skal ikke ind til 15. Det gider jeg ikke. For det skal du da have, man. Så kan du garantere, at den ikke er blevet brugt til noget. Måske nogle røverier eller noget. Den er i hvert fald ikke blevet brugt til at dræbe nogen. 3200, det har jeg. Det går jo ikke. Jeg har en til 5000, ja. Men så kan jeg ikke garantere noget med den. Fuldstændig bare ansvar. Det er helt perfekt, jamen. Jeg har kun 32 stadig. Men det går jo ikke. Det går jo ikke. Så skylder jeg bare lidt, ikke? Nej, siger jeg til dig, mand. Kom nu, mand. Hvor skylder det? Men det kan du ikke. Det går ikke, mand. Det er ikke til mig, men det er til min makker. Åh, jeg kender da ikke din makker, mand. Jamen, han er fin. Jamen, det er han da sikkert, men jeg kender ham ikke. Hvad er problemet, mand? Jeg plejer altid at hjælpe dig. Hvor fanden har du været henne, når jeg har haft en masse problemer, mand? Du har da ikke været herovre og støtte mig, i hvert fald. Jeg skulle da ikke lige være i området for nylig, mand. Jeg er inde og sidde. Nå, så kan du bare se, jo. Så har du ikke været der. Hvad kan vi gøre, eller kan vi finde ud af noget en panser eller andet? Eller? Jamen, har du noget værdi? Min sko, mand. Din sko, mand? Det var da her, dyre sidste år, mand. Jeg skal vi bruge ses, mand. Du er da for dum at høre på, mand. Fucking der, mand. Jeg sagde det til dig, mand. Det var ikke nok. Jeg står og siger det til dig. Prøv at høre, jeg troede, tingene var i orden. Men det var de ikke, hva'? Nu bliver kuslen stram. Det er lige meget, hvad fanden man beder dig om, mand. Så går der kage i den, mand. Vi kan ikke komme tilbage sådan her. De der 80.000 var ikke mine, mand. Jamen, jeg skylder ikke noget. Du må finde på et eller andet selv. Jeg skylder ikke noget. Prøv at høre. Vi skylder. Jeg skylder ikke noget, sagde jeg. Find på noget, mand. Hvad skal vi gøre? Du er helt oppe at køre på det kokain der, du er. Skal du slappe i dag? Tegning, mand. Hvad? Hent den pistol, mand. Med det derovre, der? Ja. Gør det selv, de der perker, de elsker vel guld, gør de ikke? Skal jeg gøre det? Hvorfor kom det nu, selv, mand? Hva? Der er nogen, der skal holde vagt i bilen, ikke? Er det ægte, mand? Jeg håber, at det er ægte. Jeg kan høre, at det er til grin herinde, mand. Hvad sagde jeg til, at du skulle skrive den? Ja, prøv at det der guld kan jeg godt bruge. Ja. Du er lige blevet løsladt, ikke? Hvad så? Så kan du bruge det der til noget lommepenge. Perfekt, guldet kan jeg godt bruge. Jeg skal nogle streger også. Ja, men selvfølgelig. Bare kom ind. Skal vi have lidt ind? Ja, kom bare. Så lad os få det gjort, mand. Underarmen. Ej, vent lige lidt. Jeg skal lige tænke, mand. Det er ikke godt med armen. Det er ikke godt. Du tager benet. Ikke. Det kommer til at gå ud af mit sexliv, mand, for helvede. Men vi kan skyde dig i benet. Måske skal du bare tage og smadre alle dine tænder, eller hvad? På det her gang, hvis du ikke havde været så paranoid, ikke også? Og havde presset mig til at købe det der lortestop der, ikke? Du er da jord i hovedet. Hvad? Hva? Er det mig, der gjorde noget nu? Hvad? Hva? Var det mig, der gjorde noget lige pludselig? Ja. Hvad, mand? Jeg havde ikke skyllet det der heroin ud i lokummet, hvis du ikke havde været så langt væk. Er du dum? Hvad er det jeg? Hvad gjorde jeg? Hallo, det er mig, der styrer her, mand. Du skal ikke spille smart, mand. Nej, prøv det her engang. Jeg har ikke så meget for det der med smerte. Nej, okay. Det er det, jeg står og siger, mand. Lad os droppe det. Lad os tage en bank. Du skal ikke tage nogen bank med dig. Så gør det galt, jo. Ja. Yeah. Prøv at høre, jeg skal købe noget tid, mand. Og jeg har nogle venner i Norge. Og de kan hjælpe mig med de penge der. Du strejfer mig kunder. Ja, du snakker ikke tiden, mand! Okay?
Jeg skal lige vide, hvad sker der? Hvad skal jeg sige? Hvad skal jeg sige til folk? Er vi blevet rullet af nogle perker, mand? Og de skød mig i armen, og de stjal vores heroin, mand! Skal jeg ikke smadre en af dem? Hvorfor det? Fordi det er fuldstændig urealistisk, hvis ikke jeg har smadret en. Okay, så smadre alle perkerne og alle deres fætre, mand. Tak. Men det er vigtigt, at vi holder os til den her historie her. Ja. Uanset hvem der spørger. Ja. Så kom. Kom nu! Er du okay? Gud er dig, din idiot, mand! For sandt, mand! Hvad skal jeg gøre? Skal jeg gå nu, eller? Stik af med dig, mand! Skrid med dig, mand! Jeg tager bilen, okay? Skubbe, mand! Du tager ikke bilen, din idiot, mand! Fucking tømpe, mand! Hvornår tager du den test der? Snart. Det har jeg hørt før. Skal han ikke have noget? Hvornår? Hvad har du lavet, siden du kom ud? Lidt af værn. Jeg er nede i smeden i øjeblikket. Skal der rulle? Ja, for jeg har sgu ikke tid til en skid, det kan jeg godt fortælle dig. Jamen, han hænger kraftarme hele tiden, mand. Det er til at få hængepatter af. Han skal bare sove, mand. Hvad gjorde det næste der med fødder? Ja. Er det rigtigt, det er ligesom at skyde en vandmelon? Okay, for klar, mand. Det mener jeg. Prøv at høre. Hvis du er så utilmodig, hvorfor fanden er du så kommet? Det er jeg heller ikke. Ja, siger der bare. Jeg har kraftarme ikke bedt dig om at involvere dig i vores hverdag. I hvad? I det her. Mm. Jeg skal bare have penge de næste 18 år frem, du, og så lidt mere til. Mm. Men altså, prøv at, hvis du mangler nogle penge, så kan du lukke nogle af mig, så. Prøv at høre. Du skylder, ikke? Er du klar over, hvor lang tid jeg har gået her og slidt, mand, og slæbt dig, jeg ved ikke hvad, mand? Du er ved at nå op omkring de, ja, 16-17.000. Ja, okay. Ja, se ud af. Prøv at høre, jeg vil gerne købe noget nyt tøj til mig selv en gang imellem. Okay. Tør du om det? Hvorfor? Fordi jeg har lyst til at ryge en smøg. Hvad skal jeg gøre her? Tør med benene. Du kraftarme er dummere end dum, mand. Skal sgu da have ham under armene, mand. Ja, hvad har du tænkt dig, mand? Okay. Hey. Hvad så? Hvad er det, han siger her? Ja, han kalder i hvert fald ikke på dig. Ja. Hvad er der sket med det æg der, mand? Du er totalt arret, mand. Det smadrede et bat fuldstændig med hovedet på tidspunkt. Hey. Okay. Skete der noget? Hvorfor? Jeg tænkte bare på noget alvorligt eller et eller andet, eller er du bare født under det? Det ved jeg sgu ikke. Altså, der er nogen, der siger, at jeg er svært ved at huske. Hvem fanden har sagt det? Det kan jeg sgu ikke lige huske. Nej. Jeg var skidelig glad. Bare det ikke er arveligt. Hey. Hvad sker der, mand? Han går helt omkring. Slap nu af. Skal han sidde sådan der? Det er ikke en eller anden flyvemaskine, du ligger og leger med, vel? Oh, det gør det godt nu, se. Ja. Jeg er også lige glad. Kom, giv mig ham. Skal han ikke hedde noget, eller hvad? Kom nu. Giv mig ham, siger jeg til dig. Ja, jeg skal være her. Skal du være? Kom her. Jeg har fået nok af det her. Hvad skal du? Jeg skal over og mødes med min mor. Over på McDonald's. Så. Må vi finde ud af det med de penge der? Skal du nok få dem. Så du tror, du kan komme og knippe dem, eller hvad? Nej, tak. Nej, for der er kraftarme også lukket i fise 1. Det kan jeg godt fortælle dig. Ja, men jeg er heller ikke interesseret. Nej, men det er rimelig vigtigt for mig, at jeg lige understreger sådan, så du ikke misforstår noget. Ved du hvad? Sidste gang, du var en gang for meget, du tror. Ja, så siger du det.
Ja, mor, det er mig. Hvem er det? Det er mig, Tony. Hvem? Hallo? Jeg skal tale med min mor. Det er på en dansker her. Hvad snakker du om, mand? Det er træet til højre, ikke? Kan jeg hjælpe dig? Ja, du kan hjælpe mig. Jeg skal snakke med min mor. Hun hedder Ellen. Hun bor derinde. Hente på, jeg er før død. Hvad siger du? Hun er død. Hvornår er det sket der? Har du sagt et eller andet, eller har du lagt noget? Nej. Tony? Jo. Har du talt med Charlotte? Hej skat, det er mig. Jeg vil bare lige høre, hvor du blev af. Står jeg og venter, så hvis du gider ringe tilbage. Hej. For helvede. Han er skidt. Hvorfor det? Fordi han kan sgu ikke tåle alt det der røg. Hvorfor ikke? Kan du ikke bare skifte ham så? Hey, det her, det er din unge, det er ikke min. Det er ikke hendes. Jeg kan da bare gøre det. Fordi jeg gider sgu ikke have lort at brække ud over mig. Jeg prøver at sige, jeg gør det jo bare. Så kommer til ham. Skal vi køre? Ja. Skal vi det? Kan du ikke bare skynde dig, vi er her travlt? Hey. Hvad skal vi hen? Hej, skat. Hvor fanden er du henne? Vi står bare og mangler dig, altså. Vi står og venter på dig. Kan du ikke lige vise mig, hvad man gør? Det er jeg sgu ikke helt sikker på, du. Hvorfor? Fordi makro, vi skal have. Der er sgu nok nogen, der knæpper der, hva'? Jeg gider ikke at stå bare til grin nede på hospitalet. Jeg vil også gerne imponere hende. Ja. Vis mig lige, hvad du må gøre. Jeg er i gang, mand. Den skal jeg bare lige på, den her, ikke? Står sgu da på parken. De der blomster eller bedler, de skal være ud af. Det er en fugl, mand. Er der ikke en fugl på? Selv er en fugl, mand. De skal ud af de der bedler. Hvad er det der? Det er fugle. Det er sgu da frøer, mand. Det der, det er en fugl. Jeg tager den der. Hvad? Det skal frem med det, ikke? Det skal ud af. Det passer da ikke skid af, mand. Sådan her. Det er sgu ikke. Min mor, hun er sgu død. Din mor død? Ja. Fandt man noget med, at din mor er død? Hvor er det sket? Det er ikke et års tid siden, tror jeg. Det er sgu kede at høre. Det gik sgu da meget godt, prøv at se. Ja? Se på den sidder rigtigt. Fuldstændig. Det gør en kraft ad. Perfekt, mand. Okay, mand, jeg er fed til alting. Ja. Ja, nu skal I lige høre her. Jeg vil gerne lige sige et par ord om Ø. For Gry, dig kender jeg jo ikke. Men i disse tider, med alt, hvad der sker rundt om, er det godt at kende en mand som Ø. Yeah. Jeg kan huske i sin tid, at du kom herned til mig og med et stort ønske om at komme ind i automobilbranchen. Så det kunne du godt få lov til. Der var bare én betingelse, og det var, at du kom hver dag og til tid. Og det er han holdt. Og ikke nok med det, men han viser sig også som en god kollega. Svend er jo lige blevet reddet ud af et lille uheld. Det vil sige, det er dig, kan man regne med. Det er noget andet end med min egen.
Men Tony er muligvis på vej. Hvad? Jeg venter spændt. Gør vi også. Okay, okay. Det har været nødvendigt med beholdmad en gang imellem. Og jeg har da også måttet hente ham i fængsel. Ja. Det er ikke sidste gang. Men det er jo, hvad det er. Og jeg vil sige, du har en stor fremtid for dig her i familien. Og for mit eget vedkommende, så føler jeg, som om du er min egen søn. Og alt, hvad det indebærer. Og Gry, pas på ham. Skal nok. Han bliver virkelig til noget. Okay? Fuck dig.
Du skal til ham her hjem, når du skal. Gry, tager du ham, ikke? Gider jeg for helvede ikke der? Jeg gider sgu ikke tage ham, mand. Jeg gider ikke at brække ud over det hele. Lotte, du må tage ham i stedet, mand. Jeg skal altså have noget der. Ja, til ham. Kom her med ham. Lægge op her, da. Okay. Ej, bror, du kan ikke høre, hvad jeg siger, men jeg siger, det er dig, jeg skal gå hjem. Fuck dig, din taber, mand. Du skal tage ham hjem, du skal. Fuck dig, mand. Jeg sagde, at du skal tage hjem med ham. Skrid med dig. Lige nu. Lad mig gøre det her særligt, mand. Hvad siger du? Prøv at dø eller hvad? Der er af med dig, mand. Glat nark, mand. Hvad sagde du? Tony, slap af! Tony, slap dog af! Tony, slap af! Tony! Gang i den derinde. De er helt væk, mand. Jeg smider stadig derinde. Ja, ja. Så han, hvad jeg lavede der. Hvad tror du selv? Men hun er der også en sol for helvede, mand. Hey, hvor skal du hen? Ej, jeg er nødt til at snakke med ham, mand. Hallo. Det er ikke en god idé. Er han pissur, eller hvad? De tror da fanden med det stunt, du lavede, mand. Men fuck hende, mand. Og fuck ham, mand. Nej, jeg bliver nødt til lige at sige undskyld, mand. Til ham. Det er noget lort. Prøv at høre, det er ikke nok. Du skal ikke derinde nu. Du skal med mig, mand. Vi tager hjem til mig. Og jeg har noget, vi skal ordne. Hvad er det? Prøv at høre, de hopper på historien med de perker der. Men jeg skal bruge noget mere tid, og de latterlige nordmænd, mand. De rykker ikke hurtigt nok. Bliv nu her, Tony, for helvede. Hvad er det, mand? Hvad skal jeg gøre? Hvad er det? Vi tager hjem til mig, mand, og laver et knæk, ikke? Og så smadrer vi hele lortet, så ser det ud, som om de der perker der, de er efter mig. Og så på den måde, så får jeg noget tid til at skaffe dine penge der. Hvad? Hvorfor fanden sker jeg, mand? Det er dit lort. Jeg har brug for din hjælp, mand. Prøv at kigge på mig. Og prøv, jeg skal ikke have mit jetset liv ødelagt af det her lort. Jeg tager ind til smeden. Så lægger jeg et godt ord ind for dig, så fortæller jeg, hvilken møgzone er ind til Lotte, mand. Er du frisk? Okay. Snakker du med ham i dag, eller hvad gør du? Senere, når vi har ordnet det her. Ja. Det lover jeg dig. Okay? Okay. Kanon. Skal jeg lige snakke med ham nu? Ja, han vil ikke snakke med ham. Han er ikke særlig glad for dig. Vi skrider. Jamen lad os gå den her vej, for helvede.
Sådan, mand. Må jeg smadre dit fjernsyn? Vi smadrer helt lortet, mand. Jeg fjerner lige de ting, der koster. Denne her. Ej, stop for helvede, mand. Det er speed blandet med rottegift. Fuck, mand. Hvad laver det der, mand? Det er sgu da, hvis der kommer en junkie og laver knæk, mand, så er det første, de hopper på. Det kan man jo se. Slap det af, mand! Skal det ikke se rigtigt ud, eller hvad? Du er helt væk. Her. Tag det her. Gå ind ved siden af og smadre noget. Hvad fanden laver du? Jeg nakker solen, mand, så det ser mere ægte ud. Fuck, men jeg skrider nu. Du bliver bare her, mand. Nej, jeg gider sgu da ikke at stå, mand, med alle de bruger. Prøv at høre, du har slet ikke noget valg, fordi smeden slår os ihjel. Hvorfor fanden skal du gøre det? Ja, hvorfor tror du? Er det smeden, du skulle have penge, eller hvad? Smeden er min marker. Har du sagt noget om mig, eller? Hvis der sker mig noget, så sker der også dig noget. Hallo, mand! De købte historien med perkerne, mand! Og de køber også denne her historie, Tony, mand! Stille og roligt. Jeg er sgu ked af det der, der skete der. Jeg har været kraft for ikke, hvad jeg... Hvor har der været? Nej. Jeg har bare ligget og sovet. Så jeg er sgu... Hvor er kussen? Frisk til alt muligt, hvis der er noget, du skal hjælpe med. Jeg er pisket af det der, mand. Jeg var fuld, ikke? Hvor er kussen? Annika. Nej. Tony. Din mor finder din ven, kussen.
Er din mor død? Nej, er Ellen død? Ja. Okay. Hun er sgu altid så godt menneske. Er hun det? Ja, hun har sgu altid været flink over for mig. Hun er sgu skør i bolden. Ja. Okay. Lige deroppe, ikke? Det er så dig. Ja? Nej. Har du kigget ned i bordellet? Der er sandt. Okay. Ja. Vi ses. De kan ikke finde kursen. Men det, de fandt, det var en kæring oppe i hans hus, der var fuldstændig smadret. Er det noget, du kender noget til? Nej. Er du sikker? Ja. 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 Siger du, kursen er væk? Hvad siger du til det? Så. Det ved jeg ikke. Så nu gælder den din. Vi har ikke nogen penge. Har du ikke? Hvad vil du gøre ved det? Det ved jeg sgu ikke. Jeg vidste ikke, at det var dig, at han skyldte penge. Hvad så? Det vidste jeg sgu ikke. Hvad med Jeanette? Med Valdemars mor. Men hvad med hende? Jamen altså, hvis hun, hun er et problem, så kan jeg jo godt tage op og give hende et besøg. Det er ikke noget for dig. Okay. Men altså, hvis jeg gav nogle flade eller noget, så kunne det godt hjælpe dig og valgte mig, tænkte jeg. Så kunne jeg gøre det. Jeg tror godt, han kan klare det. Det gik da meget godt sidst. Med hvad? Med bilen nede i havnen på hjælpet. Det var da okay. Kender du Jeanette? Har du truffet hende? Ja. Det skal du være glad for. Hun er fandme lige så dum som din mor. Men det tror du, du kan klare? Ja. Som din. Okay, jeg er på. Ja, selvfølgelig er du på. Hun arbejder nede i Kussens hus. Jeg skal nok sørge for at telefonen dag med i kiosken. Ja. Men lad os gøre det. Lad os gøre det nu. Det skal være definitivt. Har du fattet, hvad jeg siger? Når hun skal dø? Hvorfor forstår det? Okay, jeg er på. Den kælling skal fandme ikke komme og tage min søn fra mig. Er du med? Hun skal dø. Dø. Ja. Thank you.
Er det dig, der hedder Jeanette? Ja, du har måske fået mig en befaling. Ja, det er det. Dejligt. Hvad kan jeg hjælpe dig med? Jeg tænkte på noget fransk, måske. Noget fransk? Det kan vi sagtens. Kom med mig. Hvis du så kommer herind i rummet og sætter dig ned. Så hvis du smider tøjet, lægger dig godt til rette og finder 500 kroner frem til mig. Så jeg ryster lige om lidt. Det gør jeg bare. Okay. Hej. Hvad så? Det var det. Gik det godt? Vil du have noget af dig? Ja, det kunne sgu være meget fedt. Jeg kunne sgu ikke gøre det. Jeg kunne ikke slå en hjælp. Hvad gjorde du så? Gik du bare? Jeg tager dig ind i morgen igen, og så gør jeg det. Eller hvis vi kunne finde en anden løsning, så. Ikke gøre noget en eneste gang, som alle andre mennesker gør. Hvad? Kan du ikke? Du er ikke til en skid, mand. Fanden er ikke alt for noget. Tænk kun på dig selv, gør du. Hvad med Valdemar? Og mig? Hvad? Skal han vokse op og blive ligesom dig? Med sådan en luder mor. Skal han det? Nu forsvinder du herfra. Du betyder ikke en skid for mig. Ikke en skid! Jeg har aldrig gjort det. Fy for satan. Lille lort. Fy for helvede. Ah!
fanden laver du her, mand? Først prøver du på at slå mig ihjel, så kommer du her og ødelægger vores blow, mand. Hvor er han? Hvad? Er han ikke? Nej. Fanden har du lavet med hånden? Det er ikke noget. Det er bare noget. Op og slås. Ja, flot. Drop det der. Rejs dig op og gå ud og vask dig, mand. Afsted. Hvor er han? Det ved jeg ikke, han er sammen med smaden. Hvor tid kommer han ved noget? Har du smøger? Ja. Hvor fanden sagde du ikke det før? Lige før du ikke nogen smøger? Se nu her. Spasser, mand. For helvede. Idiot, mand. Hvad tænker du?